Jeg siger Sif. Det er bedst med en lyn op, eller lyn ned, det ved jeg ikke. Jeg er jo ikke offentlig ansat ved DSB. Det kunne måske jo være, var det i branchen, det kan ikke løbe. Men det her, it's my train room. It's my YouTube channel. Og hvis I er nye, så husk lige at gå ned og... Ja, hvis I kan lide video, så gå ned og give et like. Husk også at på subscribe, og husk at trykke på klokken, så jeg jo besked, når der kommer en ny video. Og ja, ny vlog her aften, altså det er den vlog, jeg nogle gange har savnet, i stedet for den her. Men den her har bare solyde. Okay, så tre. Men den går lyde. Jeg har fundet af, at jeg har lidt forskellige tog. Det har jeg jo. Og nogle, og det er jo forskellige lyde alle sammen. For det mener. Undtagen, der er måske nogle af dem, der har et samme lyd. Eller samme horn. Ligesom den blå Tjenesten nummer 7, hvis jeg skal huske den. Altså den gamle med, hvad det hedder, arrangeringsplatform. I dag skal det være en lidt særlig gave, kan I vil se. Det er den her. Det skal jeg altså pakke op, men ikke sådan her. Det er noget andet. Nej, vi skal fat i den her. Den store kasse. Nå, store. Det kunne også være. Godt, værstøj hedder det. Nå, kom man lige igen. Forsigtig, min sprohave. Hvor hvordan har jeg en kniv? Jeg har en kniv i den side, men rolig, den ligger der. Og den er i sin hylster, hvis jeg lægger mærke til det. Den er i sin hylster. Ikke mere. Så nu pakker jeg forsigtigt den her kasse op. Og inde i den her kasse er der en mindre kasse om bart. Smart nok, så det er dobbelt æske. Det er sådan set smart nok. Det er også en metode, man kan transportere tingene. Forsigtig og holdbarhedsmæssig. Ellers kan man bruge boble eller det der nogle af os følger med i de nye lokomotiver eller lokomotivskassen ligger dernede. Men så er der en kasse til. Og som I kan se i beskrivelsen, så har jeg jo savnet ny lokomotiv igen eller andet. Men jeg håber i hvert fald, at jeg har savnet MY11 et andet. Fordi næsten alle MY'erne de hedder fra MY11 til MY11 deroppe af. Men der er nummeren pakket mere bedre ind, eller godt ind. Så nu vil jeg se, om jeg kan få det op forsigtigt. Så håber jeg, at jeg kan. Den pakket voldsomt godt ind, bedre end jeg kan pakke den ind. Jeg kan godt mærke, hvordan den er derinde, så jeg ved godt lige, hvordan jeg skal passe på den herinde. Jeg kan allerede begynde at se farven på den nu. Hold op, den er flot. Hold nu op. Bam, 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 bam. En ny emyr. Men ikke hvilken som helst emyr. Emy 1112, hvis I kan se det. Jeg har simpelthen valgt at anskaffe mig Emy 1112. Det er den, som har stået i rammen siden 1998 til år 2020. Det er cirka 12. Det er 12, det er 22-23 år. Og så vil jeg næsten til, blev den taget ud af drift i 1978. Jeg ved ikke, om det er rigtigt. Jeg må ikke lige hænge mig op på det. Så den vil jeg sætte på. Min jernbane. Så tager vi på start. Og mens den lige finder den derovre, så gør de herovre og finder noget andet også. Fordi at... Jeg har været så smart her for noget siden. Og skaffe MY1103 også. MY1103, I får lige lov til at se den her. MY1103. Hvad siger I så? Så den her lyd, det ved jeg. Men om den der MY1112, den her lyd, det bliver lidt interessant at se det. For hvis den ikke har det, så tænker jeg inden MY1103's overdel skal puttes over på MY1112 eller MY1112's overdel. Men det ser ikke sådan ud til den her. Okay, MY1112 kan man ikke lige findes lige nu. Hvorfor det er det ikke nu? Men det kan jeg selvfølgelig måske finde ud af med at åbne dem op. Så det er det, jeg gør. Jeg skal lige finde min lille sofa-stol her fra ESO. Og så går jeg forsigtigt i gang med at skrue toppen af min MY1112 tilbage lige om lidt. Okay, det her.
det er underdelen fra MY 1112. Og det her, det er underdelen fra MY 1103. Den lange kort, der sidder der, den er ikke her på. Så jeg vil kalde det for en slags analog. Ja, men der er ikke musikklavier, eller hvad det er, der skal faktisk. Det kan give en adresse. Det kan vi sgu. Men hvis der er musikklavier, så er det analog. Hvad fanden laver man? Så kan vi give en nummer. Hvad er det for en? Det er 4 nummers. Skal kigge lige her i denne lille folder her i at se, hvad vi har af valgmuligheder i 4 nummers regioner, hvad filen det nu hedder. Eller er det på den her ordning, som jeg skal kigge på i stedet for. På den lidt tyske her. I ser bare, hvad nummer den skal have. Åh, oh, hernede, hernede, hernede. Kan den have adresse? Det tætteste tal, vi kan have på den nummer 12. Eller 11, skal vi vinde over delen, den her. Adresse. Ja, hvis I vil høre det andet alarm, så er det i min kant, der går rundt derovre, og jeg satte på et stykke avisepapir lige nu. Den der, og den skifter vi så lige om til adresse. Hvad skal vi så? Hvad skal vi så? Altså det er en MY 1100, eller MY 1112, ikke også? I giver nummer 8. Simpelthen. Jeg tror, at vi giver den i det her nummer her, jeg tænker i hovedet nu. Hvad er det for noget, hvordan? Fuck, det er det. Tænker, at det virker. Sådan der. Så tror jeg faktisk, den virker. Men, jeg vil lige sige en ting. Fordi det her, det er jo MY 1103's underdel. Men hvis nu jeg tager overdelen fra 1112 og putter henover, kan den virkelig være der? Det kan den. Så nu har MY 1112 faktisk sådan set lyd i sig. Det har MY 1103 ikke, hvis den får den gamle analog. Så ja. Skal jeg tænke, skal det være 1112, der skal lyde i sig? Eller skal det være 1103'eren? Så faktisk skal noget lidt specielt i fremtiden. Hvad er det, der siger i den anden video? Måske. Nej, hvad der er? Jeg tager 0-3'ernes overdel på her. Fordi jeg vil ikke gøre det samme, som vi gør med hjemmesiden 0-1 og 4-0-2. Dem skal du måske også snart noget med. Hvad der sker der, ser jeg i hvert fald i en anden video. Det lover jeg. På Spejder, så ikke har været Spejder, så jeg prøver at huske på det. Så mig selv husk at skrive notat. Så nu vil jeg smutte herpå igen, og så få MZ 1412 ud at køre. Men ender med det! Ender med det! Fordi jeg har også noget helt andet. Jeg har nemlig, jeg kan huske min udsigt over Instagram, jeg er faktisk lige på, på jeres kommentarer, og det er jeg glad for, at I må meget gerne gå ned og skrive. Der man spurgte mig, Poul, har du en sådan nogle DD-vogn eller ABS? Nej. Eller radar? Jo! Det har jeg nu. 2 styks. Og der er ikke noget lyd i dem. Eller lyd på dem. Men der er lys i, når de kører sådan frem og tilbage, ligesom MA's styrvogn. Så dem har jeg lige også skaffet mig 2 stykker af. Som jeg synes, der er rigtig smarte. Og ikke nok over med det. Ikke nok med, hvor det ender på det. Så har jeg faktisk også skaffet mig sådan 2 her. En i blå, og en i rød. Ikke Helions. Nej, noget helt andet. Og det er sådan, at det var Hobby Trade, ellers er der MCK's styrvogn. Så nu burde jeg snart se at lære at hive i højre den håndbremse snart. Men penge gør ikke en glad, men det bruger lige en snaver, det er det, jeg elsker jer at arbejde med. Så godt det kan. Og selvfølgelig lære noget via jer. Så nu vil jeg begynde at skrue det her sammen igen. Og så få MY 1112. Lige en tube bremsesporet, og så ud og køre det efter. Nu har jeg lige fået fastmonteret begge på sin gamle underdel. Vi tager lige helt fra starten af MY 1101, altså den blå.
Den lyder sådan der. Og hvis vi går i MY1103'eren, så kommer det til at lyde sådan her. Ligesom en MY1104. Bare find lyder bedst. MY1103 eller MY1101 horn. Det er op til jer. Gå ned i beskrivelsen, og jeg skriver, hvad I syntes. Men nu vil jeg starte skinnerensen op herovre, og så lige få kørt MY1112 eller MY1103 igennem skinnerensen sådan 2-3 gange herover, lige for at få renset dem rigtig godt rundt. Ikke? Fordi de er blevet, allerede skinnerensen er blevet en del snavset i bare at køre nogle tog over, så blev den allerede hurtigt snavset. Så faktisk en god effektiv måde. Man kan også gøre noget helt andet. Jeg kan ikke huske, hvem der laver dem. Sådan en, der. Sådan en har jeg under nogle af mine enkle vogne, i hvert fald under bremsevogne og tankvogne og... Og sådan en, dem har jeg nogle enkle af under min ovn, og de er faktisk en god løsning, vil jeg sige. Nå, nok med slag. Nok med snak. Nu MY1103 har jo allerede ligget med skinneren. Men det har MY1112 ikke været, så det skal den lige en tur. Og der er nok mange af jer, der gerne lige vil se, hvordan det fungerer. Som sagt, vi har skinnerenseren lige der. Og her har jeg 11-12. Sætter jeg bare lige på. Så plejer jeg simpelthen at køre normalt over, men jeg har lidt problem med den her frem for de andre. Den er lidt tændt i underoven. Sådan lige skubbe lidt frem og tilbage, synes jeg. Jeg ved ikke, om det er godt. Og så er det simpelthen renset af undervognen. Så gør vi det på. Stopper den lige. Men I kan lade se nu, bare efter den tid, jeg var brugt den her, hvor snavset de egentlig kan blive sådan her. Jamen, man kan se, at det er god billedkvalitet. De er faktisk en okay snavs, men der burde fyldt ansat ned i S. Men på et tidspunkt finder jeg lige æsken snart, og så kan der lige hvad jeg skal have købt, have fået på nogle nye på. Og så nogle gange kan man vinde sådan lidt forskelligt herpå. Så ser jeg lige præcis tilbage igen. Så jeg skinnerenser. Der vil jeg klart, eller der vil jeg... Jeg er glad for min skinnerenser. Jeg får ikke lige, hvad der gav med den MY1112, den kan ikke lige komme over oven i over. Kan det være, fordi det er en gang over. Og det er ligesom de andre. I hvert fald helgen, de er lidt anderledes i bookingen. De kan ikke. Der har brugt med min M17 og M10. Og... Nå. Men MY1112 er her med ankommet til banen, en dag en gammel analog. Så det var det for den her video. Husk ned og subscribe, hvis I vil. Og så måske få en besked, når der kommer en ny video ud. Nu fløjer det vi afslutningsmelodien.